Vi sidder stille og roligt og har det for lækkert. Jeg skal lige langt væk. Vi sidder stille og roligt og har det for lækkert. Og så kommer en dame hen og spørger, hvad er det her? Det ryger altså dernede fra. Og det lyder mand. Så er der drama nu. Ja, det er egentlig lortet. Men altså, vi står og har det for lækkert. Så kommer en dame hen og spørger mig om, jeg har den her lommespil, hvad er det der? Ja, det er sgu da batteri for fanden. Køb et abonnement hos Volt. Men der er ikke flere tilbage, siger jeg så. Det synes jeg ikke var sjovt. Men det er ordentligt. Jeg er fra Aalborg, og jeg har mønt. Køber du det næste år, eller hvad? Ja, selvfølgelig. Nice. Skal jeg skrive under på, at du kan bruge det der til hjemmesiden? Du kan bare skrive under her. Nej, altså, jeg vil virkelig gerne se det. Jeg vil gerne se det på hjemmesiden. Kom, bare lige spytklat, så er det fint. Ja, bare spyt det. Ja, det er underskrevet. Vi skal bare bruge noget DNA, så gør det. Vi kan få nok med en sæd senere. Det kommer helt sikkert på hjemmesiden.